Velkommen til en guided mindfulness-øvelse, indtalt af Hanne Ravn. Vi skal nu sammen praktisere en kort meditation, der varer cirka 5 minutter. Du kan lave den stående eller siddende, lige der hvor du opholder dig i det her øjeblik. Om muligt et uforstyrret sted. Læg mærke til de omgivelser, du befinder dig i. Læg mærke til lydene omkring dig. Og indstil dig på øvelsen. Eventuelt luk øjnene, eller blot sænke blikket. Og ret nu opmærksomheden til hele kroppen. Læg mærke til fødderne. Læg mærke til føddernes underlag. Hele dit bækken. Bækkenets kontakt til stolen, hvis du sidder ned. Og giv dig lidt tid til lige her at opdage, at du sidder stabilt, sikkert, trygt. Så kan du bevæge opmærksomheden til hele overkroppen. Og lige her læg mærke til, hvordan er holdningen i kroppen. Kan du stå oprejst? Sådan at rygsøjlen er nogenlunde oprejst. Selvfølgelig med et naturligt lændesvej og nakkesvej. Giv så meget plads til brystkasse og mave, så vejrtrækningen får de bedst mulige betingelser. Læg mærke til skuldrene, nakke, hals, hele dit ansigt, begge dine arme og hænder. Og om muligt, blot giv efter i hele det område. Afspænd så godt det kan lade sig gøre. Så kan du lægge mærke til vejrtrækningen. Måske tage et par dybere åndedrag. Eller blot registrere den rytme, som åndedræt har lige nu. Der kan være tanker, følelser, kropsfornemmelser. Det kan være, at de opleves behagelige. Så nyd det endeligt. Det kan også være, at det er ubehageligt. Men uanset hvad du registrerer, så er det lige sådan, krop og sind har det i dette øjeblik. Vær taknemmelig for, at du får øje på det, og bevare en venlig og en ikke-dømmende tilgang til det. Og du gør det helt rigtigt ved lige nu at være her. Mærke hele kroppen. Mærke vejrtrækningen. Og indstil dig nu på, at vi igen skal afslutte øvelsen. Anerkend dig selv for at give dig tiden til den her pause. Måske tage et par dybere åndedrag. Åbne øjnene. Ret opmærksomheden ud i omgivelserne, du befinder dig i. Og indstil dig på det,
du nu skal foretage dig resten af dagen.